Nu kommer jeg lige, optager lige. den der symbolske interaktionisme, det er en videreførsel af Weber, Max Weber, som har sådan en fortolkende sociologi. Men den er særlig inspireret af Mead, G.H. Meads teori om subjektdannelse og intersubjektivitet. Og det, der er særligt ved den her symbolske interaktionisme, det er, at den går mikroorienteret til værks. Altså, så man kigger meget på interaktioner mellem enkelte individer for at forsøge at forstå noget samfundsmæssigt. Hvis I kender til Georg Simmel, altså den tyske sociolog Simmel, så spurgte han i et essay i 1820 stykker, hvordan er et samfund muligt? Hvordan kan det være, at vi kan have et samfund? Man kan sige, at folk de render rundt, og egentlig så kunne vi jo bare gå og plukke hinanden og stjæle og slå og alt muligt andet. Hvordan kan det være, at vi ikke gør det? Hvordan kan det være, at vi styrer os, når vi er sammen i et samfund? Og hans svar var så, at det er de her mikrointeraktioner, som gør det. Og det er de her, hvor vi kan styre os og fungere godt i interaktionerne med andre. Så hele det her, det er sådan grundlaget for den her retning af sociologien, som Goffman fører videre. Man taler også om, altså udover mikrosociologi og symbolsk interaktionisme, som er sådan to synonymer, kan man sige. Ja, jeg kan lige sige symbolsk. Hvorfor symbolsk? Jamen det handler meget om, at vi har interaktioner gennem symbolske handlinger, det vil sige primært forstået som sprog og andre manifestationer, kan man sige, af det symbolske, for eksempel kropssprog, for eksempel tøjstil og den slags ting. Goffman har jo også skrevet om, altså taget udgangspunkt i teorier om teater, og som et billede på, hvordan mennesker fungerer sammen. Så det er det her symbolske, som er i fokus. Det kunne også være andre ting. Og så taler man også om Goffman og socialpsykologi. Han omtaler sig selv som socialpsykolog, eller skriver i hvert fald om sig selv som en, der ligger i forlængelse af socialpsykologien. Og socialpsykologien lægger sig, som ordet siger, meget op af psykologien. Og det kan I også se, når I læser Goffman, at meget af det, han skriver om, det er jo sådan noget som identitet og sådan nogle ting. Okay? Er der nogle spørgsmål nu til lige det her, primært sådan noget med sociologien og så videre? Så tal op. Altså grunden til, at vi taler om mikrosociologi, er jo, at vi er jo pædagoger, og derfor så har vi jo selvfølgelig at gøre med rigtig meget, der handler om interaktioner mellem mennesker. Vi skal forholde os til det sociologiske, ikke som en teoretisk videnskab, man kan sidde og lave på et skrivebord, men som noget, vi kan lade os inspirere til, når vi har at gøre med mennesker ude i den virkelige verden. Vi skal jo holde øje med, vi skal fokusere på alle de interaktioner, der er mellem folk, hvordan de spiller sammen, de små tegn. Og samtidig så handler det også om, at vi kan se det ud fra et sociologisk perspektiv. Altså i stedet for at placere problemstillingerne hos det enkelte individ, så kan vi se, at når det kommer til udtryk hos det enkelte individ, den her problemstilling, jamen så har det også rødder i nogle samfundsmæssige strukturer. Derfor er det vigtigt at tænke mikrosociologisk. Og mikrosociologi er også et oplæg til at arbejde meget i forlængelse af metoder fra etnologien. Altså, hvor man laver deltagerobservationer og den slags ting. Ud i det mikroskopiske daglige liv. Lidt om at læse værker. Hvorfor skal vi læse værker? Fordi man kan sige, at en professionsbachelor i pædagogik handler jo om at kunne få en professionsrettet viden. Og derfor meget de materialer, vi arbejder med, det er lærebøger. Vi læser om de originale værker, men vi læser sjældent selve originalværkerne. Men jeg vil sige, at det at tage fat i en originaltekst, dels er det noget lærerigt noget i forhold til at komme lidt mere i kødet på en teori. Men det er også noget, der gør, at vi kan få nuancer med på en anden måde. Altså vi har det med at læse. Mange af os bruger jo Vygotsky for eksempel, men hvor mange har læst Vygotskys originaltekster?
vi læser tit om dem, og derfor så får vi jo en formidlet version af de originale tekster. Det gør det nemmere, fordi de formidlede versioner jo sætter de her teorier i en kontekst, som vi med det samme kan relatere til. Men samtidig er der en del nuancer, som går tabt. Bare som et eksempel, så har jeg for nylig læst en hel bog af Winnicott, som da jeg så ham refereret, så tænkte jeg, det var da småinteressant, men da jeg så læste ham, så kunne jeg forstå nuancerne i det. Det gør det alt andet lige mere nuanceret. Og det gælder jo især, når I kommer videre til bacheloren, at det kan være en god idé at gå ned og grave og kigge i originalteksterne. Men hvordan kan vi så læse sådan et værk? Fordi man kan sige, at læse Stigma for eksempel, det er jo en tyk bog, altså skal man læse den hele og så videre. Jeg har ladet mig inspirere af den bog, vi bruger meget her, som hedder Skriv opgaver på pædagoguddannelsen til den her, det jeg nu skal sige. Før I læser en tekst, start med at angribe den udefra, siger jeg. Altså kig på bagsiden, på indholdsfortegnelsen. Hvad for nogle kapitler er der? Hvad står? Hvad handler kapitlerne om? Læs måske forordet. Typisk er der et forord på, hvis det er en originalværk, så er der et forord på dansk, som ligesom formidler, hvad der står derinde. Det kan være en god måde at starte på. Når man så læser værket, så vil jeg anbefale, at I går selektivt til værks. Altså så I går ud fra nogle søgeord eller nogle læsespørgsmål, som I scanner teksten fra. Hvis der er et indeks i teksten, så kan I jo kigge der. Og hvis I har teksten digitalt, er det jo rigtig smart, fordi så kan I nemlig søge på nogle bestemte begreber. Den tekst, jeg har lagt ud til jer, den har jeg scannet ind på en lidt usmart måde, så den er ikke blevet særlig god til at søge i. Den er ikke blevet OCR-scannet særlig godt. Det beklager jeg, men det er fordi, jeg ikke har en god scanner herhjemme. Godt. Så vil jeg anbefale jer, at I syntetiserer. Altså når det, og der skal det forstås på den måde, at man finder nogle definitioner af nogle begreber, og nogle relationer mellem begreberne. Og det står nogle gange på linjerne. Altså sådan, jeg definerer det og det på den og den måde. Og andre gange, så må man læse flere afsnit og selv ligesom udlede, hvad kan være definitionen her. Og det gælder især for eksempel sådan en som Irving Goffman, som skriver egentlig meget, altså fortællende og prosa præget. Så nogle gange, så skal man ligesom for at få defineret et begreb, ligesom se på flere forskellige vinkler, forfatteren lægger på det, og så begynde at danne sig sine egne synteser, altså forstået på den måde, en forklaring, man selv har analyseret sig frem til. Det er man nogle gange nødt til, og det gælder også sådan en som Goffman. Andre, de kan være mere skarpe til at lave definitioner, begreb, definition, begreb, definition. De andre ting, jeg lige har sagt, kan man også sige om alle mulige andre tekster, men det, der er særlig vigtigt for værkslæsning, det er, at I tænker på konteksten. Altså, hvornår det har skrevet, og hvem er det skrevet på, og på baggrund af hvilken tænkning er det opstået. Fordi når man læser sådan et værk som Goffman, så kan man godt blive lidt nogle gange, han kan sgu da ikke sige det der. Altså, nogle gange siger han sådan noget med, den stigmatiserede er vi nødt til at diskriminere. Altså sådan nogle ting, hvor man tænker, det kan du ikke sige. Så man er nødt til ligesom også nogle gange at læse, dels hvornår det er skrevet, hvordan talte man om de her ting på det tidspunkt, men også altså ligesom oversætte til nutidssprog nogle gange, fordi det kan blive lidt syret. Lidt om USA i starten af 60'erne, da den her bog Stigma udkom. Den udkom jo i 1963, og det er efter hans debut var i 1959, altså hans første værk. Men i starten af 60'erne, hvad sker der der? Raceadskillelseslovene, altså på engelsk segregation laws, de fungerede stadigvæk i sydstaterne. Og borgerrettighedsbevægelsen, altså civil rights movement, var på sit højeste, og den banede så vejen for, at man fik det, man kaldte Civil Rights Act, som blev vedtaget i 1964 og forbød diskrimination på baggrund af race, hudfarve, national baggrund, religion og køn. Så I kan nok se, at den her tid, hvor Stigma er skrevet, er der sket sindssygt mange ting i USA, som har, hvor der kan være en grund til at behandle den her problemstilling om stigma. Så blev raceadskillelseslovene heldigvis ophævet i 1965, på baggrund af den her Civil Rights Act. Yes, lidt historie.
Frem til selve værket Stigma, som jo på, bliver kaldt afvigerens sociale identitet. Jeg vil lige sige, hvilke værker, der ligger før af Goffman, som er relevante i den her sammenhæng. Han skrev i 1959, The Presentation of Self in Everyday Life. Jeg vil anbefale det her værk, hvis man har noget, for eksempel om tværprofessionelt samarbejde, hvor man har en måde at tale sammen, når man sidder ude på, på lærerværelset eller i, altså i pauserummet med kollegerne, og en anden måde at tale, når man står over for for eksempel forældre eller brugere. Og der taler man om backstage og frontstage. Der er nogle gode begreber fra Goffman, det jeg vil anbefale. Men hans, igen som jeg sagde før, det er symbolsk interaktionisme, og det symbolske er, at vi interagerer, som om det var et teater. Jeg sidder nu og tager en persona på mig, jeg spiller en rolle nu. Jeg er ikke mig selv på samme måde, som når jeg løber rundt i min have sammen med min hund og fjoller med den. Nu er jeg lidt mere seriøs, ikke også? Og der er frontstage og backstage. Der er ting, jeg siger til de studerende, ja, som jeg måske vil sige anderledes til mine kolleger. Hvis jeg sagde det på samme måde til jer, så ville det blive lidt chokerende. Altså i princippet, ikke? Selvom jeg altid taler fuld af respekt for studerende. I 1961 kom bogen Asylums, som er en række essays, om, som Goffman har skrevet på baggrund af noget, et fordækt deltagende observation, han har lavet på nogle psykiatriske hospitaler. Så I kan tænke jer, at det er en ekstremt original tilgang, han har haft til at lave samme empiri. Han har været skjult observerende. Etisk kan man godt diskutere det, men det er der kommet nogle spændende essays ud af. Og så kommer Stigma i 1963. Og det, der er vigtigt at forstå, det er, at Stigma er en form for videreførsel af det her Asylums essay. Så hvorfor skriver Goffman Stigma? Altså ud over den her historiske baggrund, vi har snakket om, i forhold til borgerrettighedsorganisationer og den slags, så er argumentet i hvert fald i indledningen til den her bog, at der er et samfundsmæssigt behov. Nu læser jeg. Mennesker, der tidligere er blevet frataget deres identitet gennem institutionel indlæggelse, har vanskeligt ved at opbygge en ny identitet. Og det er netop denne oplevelse, som Stigma konkretiserer og udbreder til hverdagsliv uden for den psykiatriske institution. Så jeg kan se, at han har skrevet den her Asylums i 1959. Og så skriver han så Stigma i 1963, så det er en form for opfølger, fordi hvor Asylums handler om, hvad der sker inden for institutionen, så handler Stigma om, hvad der sker i krydsfeltet imellem dem, som har opholdt sig på institutionen, og så dem, som opholder sig udenfor. Derfor er den her bog relevant for den pædagogiske praksis, fordi mange af os beskæftiger sig jo med mennesker, som er på en institution, hvor der er nogle særlige vilkår, hvor man har en særlig accept af en måde at være på, hvor det almindelige brede samfund slet ikke har den samme accept. Det kommer vi tilbage til lidt senere. Et andet argument for at udgive den her bog, og netop som jeg sagde før, der er jo en samfundsmæssig historisk udvikling i retning af, at man tager rigtig meget stilling til alle de her udgrænsede grupper. Det som Goffman siger, det er, at man har ikke beskrevet de strukturelle forudsætninger for Stigma, og man har ikke forsøgt at opstille nogen definition af selve begrebet. Og det som I kan høre Goffman gøre her, det er, at han påpeger det, man kalder et videnshul. Så når I er færdige med jeres bachelor, og hvis I skal videre lave en kant mag i pædagogisk antropologi for eksempel, som jeg vil anbefale jer, eller andre af de her videregående, så er det jo vigtigt at tænke videnshul, når man arbejder med specialet. Altså, hvad er det, jeg skriver? Hvilket videnshul udfylder det? Man skal helst skrive noget nyt. I bacheloren der er der ikke et krav om, at man skal udfylde et videnshul. Men anyways, det er derfor også, at Goffman skriver Stigma, fordi der var et videnshul. Er der nogle spørgsmål nu? I skal bare komme ind med spørgsmål, hvis der. Godt. Centrale begreber. Det her med centrale begreber, det vil jeg bruge sådan forhåbentlig maks 20 minutter på. Så det går sådan relativt hurtigt, og så får I mulighed for selv at lege med dem.
Godt. Altså, jeg kommer ind på følgende begreber her. Jeg kan også lige sige, at jeg lægger de her slides op til jer, men jeg gør det altså ikke nu. Jeg skulle jo faktisk have gjort det. Det har jeg ikke fået gjort, det beklager jeg. Men jeg lægger mig op bagefter, eller når I sidder ude i jeres grupper. De her begreber skal vi snakke om. Vi starter med social identitet. Goffman bruger begrebet social identitet blandt andet som et alternativ til begrebet social status. Og det gør han, fordi at der er tale om personlige egenskaber, som for eksempel hæderlighed, og også strukturelle egenskaber, som for eksempel erhverv. Så man kunne sige måder at være på, og måder at handle på, og måder man er sådan i udgangspunktet. Altså ens race, køn, alder osv. osv. Derfor social identitet. Han har også brugt også begrebet social kategori. Og det er det så et eksempel på et begreb, som man ikke definerer, men som jeg kan forstå, jeg udleder, at hans definition er noget med aldersgruppe, køn og erhverv og den slags. Så han taler om sociale kategorier og social identitet. Godt, vi går lidt videre. Fordi Goffman taler om to forskellige måder, man kan opleve social identitet. Man kan tale om den faktiske social identitet, som han beskriver som den kategori, et individ rent faktisk kan henvises til, og de egenskaber, han rent faktisk kan påvises at besidde. Og så taler han om tilsyneladende social identitet, og det er meget vigtigt, det her begreb, fordi det er de forestillinger, som vi andre har omkring det pågældende individ. Så vi har på den ene side den faktiske identitet, som er det, man rent faktisk er eller forstår sig selv som, og så har vi den tilsyneladende, som er det, andre opfatter udefra. Så stigma, hvad er det? Det er et fænomen, der rammer en person, som besidder en egenskab, der skiller ham ud fra andre personer i den kategori, hvor i han kunne tænkes indplaceret. Og det er så en egenskab, som er en mindre ønskværdig slags. Så det er sådan, vi kan forstå begrebet stigma. Det er vigtigt at se her, at stigma er en relationel ting. Det handler om relationen. Det handler om, hvordan det opfattes udefra. Det er ikke noget, man besidder eller har medfødt, eller som man ikke kan slippe af med. Det er simpelthen den sociale konstruktion, der skaber det her. Stigma indebærer en særlig uoverensstemmelse mellem, og nu kommer det, vi snakker om før, den tilsyneladende og den faktiske sociale identitet. Godt. Så stigma er altid forkert. Stigma er altid noget, der er, vi skal prøve at undgå. Det kan ikke være positivt. Men det handler om, at der er ikke øjenstemmelse mellem den egentlige identitet og den, som man oplever udefra. Ja, vi går videre. For at forstå det her, så skal vi faktisk også tale om, hvad der er normalt. Og det har Goffman en definition af. De er, som ikke afviger negativt fra de specielle forventninger, der gælder ved en given lejlighed. Så dem, der er stigmatiseret, og de normale, det er to modsætninger, kan man sige. Men igen, husk, at det er relationelt, det her. Det handler om relationer, og det handler om kontekst. Der står ved en given lejlighed, ikke? Så man er ikke bare normal, fordi, og så er man altid normal. Man kan være normal i en sammenhæng, og så kan man være noget, som kan risikere at blive stigmatiseret i en anden sammenhæng. Begrebet det normale menneske, siger Goffman i en fodnote, det har muligvis sin oprindelse i det lægevidenskabelige syn på menneskeheden, eller i en tendens inden for de store bureaukratiske organisationer, som f.eks. nationalstaten, til at behandle visse alle mennesker som lige. Uanset hvordan denne forestilling opstod, så synes den at have forsynet nutidens lægemand med den grundlæggende billedverden, hvorpå han bygger sin opfattelse af sig selv. Så hans analyse er altså, at når vi snakker om normale mennesker, så er det en udspringer af lægevidenskaben. Det vil sige et syn på sygdom over for sundhed, kan man sige. Og det kommer også nationalstatens måde at skulle kategorisere mennesker på. Så det, som Goffman var inde på, det er, at man bliver ligesom sat i en kontekst, hvor der er nogle forventninger. Og de forventninger bygger på nogle strukturelle ting. Det forventes af dig, når du går i en folkeskole, at du kan sidde stille på din numse, modtage læring osv. osv. Hvis ikke du gør det, så afviger du negativt fra forventningerne. Og så kan du blive stigmatiseret. Det kan for eksempel være, at du opfører dig på en måde, som man diagnostiserer som adfærdsforstyrrelser, ADHD osv. osv. Det kan også godt være, at man har en anden hudfarve, og så sidder børnene alle sammen og tegner
portrætter af hinanden, og så siger en, nå, men du har ikke hudfarve, fordi når de taler om hudfarve, så er det den tus, der er sådan et lidt smålyserød, ikke? Så der kan være mange måder, at man kan afvige negativt fra de forventninger, der gælder ved en given lejlighed. Goffman taler om et andet, man kan godt sige, det er et synonym for stigmatiseret, men han taler om de miskrediterede, som altså er et begreb om et individ, som går ud fra, at hans særpræg allerede er kendt eller umiddelbart synligt. Overfor den potentielt miskrediterede, hvor det samme gør sig gældende, bortset fra, at de andre ikke kender til det. Så lad os sige, at man har et synligt, en synlig anderledeshed, et præg, som alle andre med det samme kan identificere. Så har man en risiko for at blive miskrediteret. Man kan også have en anderledeshed, som ikke umiddelbart er synlig. Og derfor kan man være potentielt miskrediteret. Så når vi skal snakke om at analysere forskellige kontekster som i casearbejde, så kan det være, at vi får brug for at kunne tale om de her to nuancer. Goffman taler om tre forskellige stigmaformer. Fysiske misdannelser, karaktermæssige fejl og tribale stigma. Karaktermæssige fejl, fysiske misdannelser, det er meget hurtigt overstået. Karaktermæssige fejl, det er så viljesvaghed og så videre, så videre. Det står her. Og så nummer tre, tribale stigma. Altså noget, der har at gøre med hudfarve, race, religion og national baggrund. Og da jeg sagde lige før, når man læser originalværker, så kan man blive sådan lidt stødt nogle gange. Så når jeg læser Goffman, han skriver karaktermæssige fejl, så kunne det godt lyde som om, at han selv betragter det som fejl. Men man er nødt til at læse det på den her måde, at det er træk, som af nogen i en kontekst kan opleves som karaktermæssige fejl. Ja. Når vi skal arbejde med at analysere forskellige situationer, hvor der opstår diskrimination, så kan det give mening at tale om de her forskellige stigmaformer, fordi der er forskellige måder, som de her stigmaformer kommer til udtryk og bliver behandlet, og hvad kan man gøre ved det, osv. Stigmateori, det er Goffmans begreb om, at vi opstiller en form for ideologi for at forklare den miskrediteres underlegenhed, og for at overbevise sig selv om, at det er en farlig person. Og i nogle tilfælde rationaliserer vi en modvilje, som i virkeligheden udspringer andre skel, for eksempel sociale klasseforskelle. Og hvis vi nu ser på hele spørgsmålet om, for eksempel, jeg har jo arbejdet i det boligsociale, som flere af jer ved, og når man taler om tosproget, det er det begreb, man bruger, eller folk med en anden etnisk baggrund. Der er jo en voldsom stigmatisering af for eksempel muslimer. Og den bliver jo også understreget og underbygget af teorier og ideologier om, hvordan den anden part er underlegen. Typisk med henvisning til en middelalderlig kultur, eller en kvindeundertrykkende kultur, osv. osv. Og så kommer anden pointe her. I nogle tilfælde rationaliserer vi en modvilje, som i virkeligheden udspringer af andre skel, for eksempel sociale klasseforskelle. Og det er også det, som for eksempel en sociolog, som Aydin Sui, jeg ved ikke, om I kender ham, men han taler om mange af de problematikker, som vi identificerer i de udsatte boligområder, de er fuldstændig identiske med det, der foregik, før der var en indvandring til Danmark. Men dengang var det grønjakker, som man var sure på. Det var unge arbejderklassedrenge, som opførte sig på en måde, som ikke var så acceptabel. Når nu at unge drenge med mørk hudfarve opfører sig på præcis samme måde, så henviser man til deres religion og kultur. Men så er den her pointe fra Goffman i 1963 jo yderst aktuel, når han påpeger, at det kan udspringe af for eksempel sociale klasseforskelle.
Han skriver også en del om, fordi hans interesse, som jeg var inde på med stigma, er jo at se på, hvad sker der, når den institutionaliserede kommer ud blandt de normale. Det er jo hans interesse, det kalder han for blandede kontakter. Man kan sige, hvis du er på et bosted for udviklingshemmede, så hygger vi os fint i vores lille boble, og vi bør ikke tænke på, hvordan andre mennesker reagerer, fordi vi har alle sammen accepteret det her, den her måde at være på. Men det, vi er interesseret i her, det er, hvad sker der, når vi møder, når de i går sådan normale møder stigmatiserede. Og der er to begreber, jeg har taget med her. Det ene, det er, som Goffman kalder de egne, eller på engelsk own. Og det er de situationer, hvor man befinder sig sammen med nogen, der bliver stigmatiseret på samme måde som en selv. Altså hvis du er blind og går på en blindeskole, eller døv og går på en døveskole, eller hvad det nu kan være. Der foregår en særlig måde at interagere på der. Og så taler han også om de kloge. Jeg ved ikke det begreb, the wise. Jeg har aldrig hørt om, at homoseksuelle bruger det omkring folk, der accepterer homoseksualitet. Men det er noget, som Goffman refererer til 1963, så på en eller anden måde var det et begreb, som var i spil dengang. Men nu bruger han det begreb, så det kan vi jo også lade os inspirere af. Men det handler simpelthen om dem, som kan acceptere og er fortrolig med den stigmatiseredes liv, og er sympatisk indstillet over for dette. Og som derfor nyder en vis accept fra de stigmatiserede. Når vi så er ude som pædagoger, og har et job, hvor vi har at gøre med folk, som i øvrigt kan blive oplevet og blive mødt med stigma, så er vi jo, skulle vi gerne være de her kloge, som har en sympatisk indstilling. Det får vi løn for, kan man sige. Og som også meget gerne skulle accepteres af dem, vi har med at gøre. Og nu kommer måske det mest centrale begreb, synes jeg, som har at gøre med det, som Goffman kalder en moralsk karriere. Og det lyder lidt syret, fordi hvordan kan det være en karriere at være stigmatiseret? Men det er sådan et begreb for det forhold, at mennesker, som har et bestemt stigma, de plejer at gøre sig de samme erfaringer i forsøget på at finde sig til rette med deres situation. Og de gennemgår de samme faser i udviklingen af deres selvopfattelse. Det er det, som Goffman kalder en moralsk karriere. Og det, der er interessant her, er jo, at vi kan se, at Goffman tænker strukturelle problemstillinger. Altså mønstre, der går på tværs af forskellige sammenhænge, hvor folk oplever den samme udvikling. Det, der tit sker, er jo, at man tager det på sig selv. Altså, hvis jeg mangler en næse, så skammer jeg mig over, at jeg ser sådan ud. Jeg er ked af at se mig selv i spejlet. Jeg går ikke ud blandt mennesker, fordi de kigger på mig på en mærkelig måde. Og det er også mig, der er noget galt. Men jeg kan vide, om det er noget, som mine forfædre har gjort galt, før jeg blev født, osv. osv. Så man individualiserer problemstillingen. Det, som Goffman peger på, er, at de samme mønstre, der gør sig gældende på tværs af forskellige slags stigma, det er de samme former for udviklinger, som folk gennemgår. Og der taler han så om to faser. En fase, hvor den stigmatiserede lærer og tilegner sig det normale standpunkt, hvorved han også tilegner sig de identitetsforestillinger, som råder i samfundet som helhed, samt et generelt billede af, hvordan det ville være at være behæftet med et bestemt stigma. Så det må man sige, der er man i den fase, hvor man er nystigmatiseret, som man siger. Så kommer der en fase 2, hvor man lærer, at man har et bestemt stigma, og denne gang har et mere detaljeret indblik i, hvilke konsekvenser det medfører. Og hele den her moralske karriere er noget, der spiller sammen med det begreb, vi var inde på før, nemlig de egne, hvor man kan sige, at når man kommer i kontakt med sine egne, så er det jo hele den her læreproces træder i kraft, hvor man møder en anden, der også er blind, og kan relatere sig til hinandens problemstillinger. Og nu har vi jo Facebook, det havde man jo ikke i 1963. Men der er jo enormt mange grupper på Facebook, hvor man mødes med nogen, der har lidt af den samme sygdom, eller som er pårørende til en, der har den sygdom, eller lidelse, eller stigma, eller hvad det kan være, hvor man bonder med hinanden, og man udveksler erfaring osv. Og det er jo hele den her moralske karriere, kalder Goffman det. Man kunne også kalde det en form for læreproces, hvor man kan lære at håndtere den situation, man er i. Den stigmatiserede
moralske karriere forløber, og det har jeg været inde på, det er bare en dobbelt, undskyld. Der er, Goffman peger på 4 forskellige mønstre for, hvordan man kan have en moralsk karriere. De første 2 handler om at have et medfødt stigma, hvor folk, der har et medfødt stigma, en af mulighederne er, at man har et medfødt stigma, som, hvor man så tilpasser sig sin ufordelagtige situation allerede, mens man lærer og tilegner sig de normer, som man ikke kan leve op til. Og det gælder for eksempel forældreløst barn. Det er jo oplagt, at du er forældreløst barn, det kan du ikke skjule. Så lige med det samme må du forholde dig til det stigma. Den anden mulighed er så den beskyttende kapsel, beskriver han. Nu skal I forstå, at det her er et billede, en metafor, som Goffman bruger, og nu bruger jeg det så som et begreb. Er I med på det? Så her er der et eksempel på, hvordan jeg har syntetiseret noget, han siger, fordi han har ikke et begreb for nummer 2. Så derfor er vi nødt til at sige, okay, han bruger metaforen beskyttende kapsel, lad os bruge det som et begreb. Men det synes jeg er et meget vigtigt begreb, fordi her er der tale om, at man beskytter den potentielt stigmatiserede. Og så går det op, for et tidspunkt går det op for barnet, eller den unge, eller den voksne, at man jo kan blive oplevet på en måde af omverdenen, som man ikke har været udsat for i den her beskyttende kapsel. Og det synes jeg er super relevant for den praksis, som vi har med at gøre, hvor der er det her, det kan være den her boble omkring mennesker på en specialskole eller et bosted eller hvor det nu er. Man kan også sige, at en børnehave kan være en slags beskyttende kapsel over for folkeskolen. Det der tit, altså det som Goffman allerede i 1963 peger på, det er, at folkeskolen kan blive det sted, hvor den her kapsel bliver brudt. Altså, det er et banalt eksempel, men da jeg gik i børnehave, der var jeg ikke klar over, at jeg var lidt lille. Altså, jeg er lidt lav af vækst. Jeg er jo ikke overdrevet lille, men på det tidspunkt var jeg meget mindre end mine jævnaldrende. Det havde jeg ikke noget som helst blik for, indtil jeg kom i folkeskole. Og pludselig så fik jeg det, jeg var lille. Altså, så jeg tror virkelig, at børnehaven kan være meget, på mange måder, den her beskyttende kapsel, som bliver smadret, når man så starter i folkeskolen. Man kan sige, at den første det er medfødt stigma, og den anden det er selvfølgelig, hvor man så får sit stigma senere i livet, ikke også? Stigma og senere i livet. Og så kommer de her. Ja. Og så kan I se, hvad der sker med OCR. Det blev læseligt. Men der er 2 muligheder. Den ene er det menneske, der bliver stigmatiseret senere i livet. Og så den sidste er også vigtig. Nu kan I ikke læse det. Og I kan ikke engang se det. Okay. Sådan der. Det er altså OCR, der er gået galt hernede. Men det er dem, som fra begyndelsen har tilpasset sig et fremmed miljø. Og det kan være indenfor eller uden for det normale samfunds geografiske grænser, men som senere i livet må lære en anden levevis, som af omgivelserne betragtes som den virkelig rigtige. Altså, nummer 3, det er, at lad os sige, at jeg mister min næse nu, så skal jeg begynde at forholde mig til at være en næseløs person. Nummer 4, det er, at jeg kommer fra Somalia, og jeg flytter til Danmark, for eksempel. Og i Somalia, der var jeg jo bare en af de andre. I Danmark blev jeg så pludselig til en muslimsk ung mand med udadreagerende adfærd, og hvad ved jeg, som man ligesom bliver presset ind i den forståelse. Okay?